Spædbarnsterapi, det handler om, at man kan hjælpe børn, og der er ikke nogen aldersgrænse på. Det kan være helt fra de få dage gamle, og så op efter voksne kan også gå i spædbarnsterapi. Men det hedder spædbarnsterapi, fordi det omhandler et tidligt traume, altså i den nonverbale alder, sådan til 2-3 års alderen. Det kan for eksempel være under graviditeten, at moren har været misbruger, eller hun måske ikke har ønsket barnet, har gået lang tid overvejet en abort, så barnet ikke føler sig ønsket, når det bliver født. Det kan også være, at barnet er født alt for tidligt og har ligget indlagt meget, meget lang tid og været tilkoblet forskellige maskiner og jamen, selvfølgelig ikke har kunne sige fra, fordi det er bare været for lillet og måske været adskilt fra mor i rigtig lang tid. Og det kan have været forældres skilsmisse, det kan være dødsfald i nær relation, det kan være mors fødselsdepression, adoption. Der er rigtig mange forskellige former for traumatiske oplevelser. Første gang jeg stødte på ordet spædbarnsterapi, det var i en artikel, jeg sad og læste i 2007. Der havde jeg min søn, han var 10 måneder på det tidspunkt. Og da jeg læste den, så tænkte jeg, at det her, det ramte mig helt vildt meget. Og jeg slugte den artikel råt. Og det skal siges, at min søn, han har været igennem en rigtig traumatisk fødsel med et akut kejsersnit og var blå og slap, da han blev født og lå indlagt på neonatal i 13 døgn, selvom han er født over tid. Men han skulle lige have lidt sukkervand og lidt medicin. Så spædbarnsterapien, det talte enormt meget til mig. Og jeg ved godt, at man ikke må selv, når man er involveret, men jeg prøvede det faktisk af på ham ved at fortælle ham hans historie den aften. Og han sad simpelthen med store øjne og trak næsten ikke vejret og har lyttet til hvert et ord, jeg sagde til ham. Og da jeg så var færdig, så tog han mit ansigt i hans små hænder, og så gav han mig et ordentligt kys lige på munden. Og så måtte jeg jo lige sige til farmand, nu må du lige komme og tage over, fordi den var jeg ikke lige forberedt på, den der. Men der tænkte jeg simpelthen, at det her, det er simpelthen det, jeg skal med min uddannelse. Der var jeg fuldstændig overbevist om, at jeg havde fundet den dybere mening med mit liv. Hvis ikke barnet det får gjort noget ved det her, og det lige pludselig vokser op og får en ændret adfærd, vil ikke spise, vil ikke sove, viser mor og far, jamen det gør ondt et sted, har nogle psykosomatiske symptomer, jamen så er det, at man skal lige prøve at kigge på, jamen kunne det have noget med det her tidlige traume at gøre? Og dem, der retter henvendelse til mig, jamen de kommer med deres børn og har måske været igennem et stort system med en masse forskellige undersøgelser og har fået alle mulige diagnoser, eller måske kan det være det, og barnet har været udsat for utrolig mange ting, og så er de altså bare brugt det og slidt. Og når de så kommer til mig, jamen, så er de jo hudløst ærlige, og de er trætte, de er kede af det, de er magtesløse, de kan ikke mere, de har virkelig brug for hjælp. Det jeg gør meget med forældrene, det er at bare være enormt nærværende og rummelig, ikke fordømmende, lyttende. Det er meget vigtigt, at de bliver rummet i alt det her, og det er jo noget af det, vi lærer på ID, psykoterapeutuddannelsen, det er jo at være nærværende. Så det bruger jeg at bare være i nuet med de her forældre. De har virkelig brug for at blive rummet. De har brug for bare at blive hørt. Og det gør jeg rigtig meget ud af, fordi hvis ikke de bliver hørt, så kan det ikke smitte af på barnet. Så har de en masse uforløst i sig, og så kan det ikke lykkes det her. Jeg havde for eksempel en lille dreng på 3 måneder på et tidspunkt. Han er min yngste indtil videre. Og han var hjertebarn. Han var født med en hjertefejl og blev opereret med en åben hjerteoperation kort tid efter han var født. Forældrene var meget, meget angste for at miste ham. Og han blev kørt afsted på Rigshospitalet og var igennem den her operation. Og hans store, store problem var, at han ville ikke sove. Han var simpelthen så bange for at lægge sig til at sove både i sin barnevogn og om natten. Han var angst. Han råbte og skreg. Og han vågnede, badet i sved og var virkelig ikke til at trøste om natten. Så forældrene var jo simpelthen så nervøse, fordi det gik ud over hans trivsel. Han kunne ikke spise, og han kunne ikke udvikle sig, for han sov ikke. Og de var meget bekymrede for ham. Og de kommer jo så og fortæller den her historie, og den her lille dejlige gut, han kommer med og sidder i sin skråstol. Og så begynder jeg at fortælle historien til ham. Og han trækker næsten ikke vejret, og hans øjne er kæmpe store og kuglerunde, som om han ligesom har vidst, det her, det skal jeg bare høre, for det har jeg godt af. Og han sad helt stille. Små babyer, de plejer at sidde og sprælle med arme og ben i de her skråstole. Men han sad helt stille og kiggede mig lige ind i øjnene. Det var så magisk. Og jeg blev meget berørt af det selv. Han var simpelthen så skøn. Og så fortalte jeg ham den her historie allerede første gang, hvor han så sidder hos moren efterfølgende og har hørt den første del af sin historie. Så sidder moren og faren og kigger på hinanden og siger, vi tør ikke rejse os. Fordi han trækker vejret helt roligt. Han har sådan trukket vejret meget sådan op i toppen af maven og har været meget urolig, men han trak vejret helt stille og roligt, og han begyndte at sidde og pludre med sin far, hvilket han ikke har gjort før. Og de sad jo med tårer i øjnene og troede næsten ikke på, at det her det kunne ske.
Og dagen efter, så ringer moren så til mig og siger, du tror simpelthen, det er løgn, vi er ude og kigge til ham så mange gange, men han har sovet 2 gange 3 timer i sin barnevogn her i går, da vi kom hjem. Og så har han så sovet hele natten igennem. Når jeg arbejder med de her dejlige små børn, så bruger jeg meget det eksistentielle. Og det lærer vi jo rigtig meget på ID-uddannelsen om, at det handler jo om, at man står ved afgrunden. Der er simpelthen så sort dernede. Man kan ikke bære at være her. Og det er lige præcis det, der kan ske med de her små børn. Det er den grundfølelse, de kan rende rundt med, til de bliver voksne, hvis ikke der bliver taget hånd om en tidlig traumatisk oplevelse. Og så synes jeg, det er så smukt et billede at sige, at jeg prøver at finde ind til det her lille ærn, som de har inde i sig alle sammen, og prøve ved at fortælle dem deres historie, og sætte nogle ord på de følelser, som der har været forbundet i den traumatiske oplevelse, få det til at spire, så de kan vokse op og blive nogle smukke, smukke egetræer. Det synes jeg er et fantastisk dejligt billede på det, på hele arbejdet.